Nu skal vi til et af de fedeste steder i verden. Og nej, det er ikke en bounty-strand i de varme lande, vi taler om. Det er simpelthen vores egen hovedstad, København. Det amerikanske nyhedsmagasin Newsweek her har nemlig udvalgt 10 steder i 10 forskellige byer i verden, som man absolut bare bør opleve. På listen finder vi blandt andet Colosseum i Rom, den hemmelige by i Beijing, ser vi her, og Jørgen Utzons operahus, der ligger i Sydney her. Og så er der Eiffelbar på Christianshavn. Og der står du, Anne-Mette Kirk. Hvad er det for en særlig aura, der står om det sted? Ude foran Eiffelbar, jamen der emmer stemningen af Paris, også navnet. Men det som Newsweek de fandt for, det som de fremhæver i deres artikel, det er den hyggelige stemning, det er de lange åbningstider, og så er det den billige øl. Og hvis I kommer med herind, så kan I se nærmere. Bag disken på 7. år, der står Nina Wigman. Og hvis vi kommer hele vejen rundt om her, op til Nina Wigman, så skal jeg prøve at høre dig. Hvor overrasket blev du, da du fik at vide, at I var kommet på denne her liste i Newsweek? Rigtig meget. Hvorfor? Fordi der er der stort, at sådan et lille sted kan komme på verdensplan, altså. Der er der der. Du har arbejdet her i 7 år. Hvad er det her sted kan? Stedet er jo meget folkeligt. Der skal være plads til alle. Plus at mange af dem er jo på SU, og en øl koster 19 kroner, ikke? Så det er også blevet kult jo med de gamle værtshus for de unge mennesker, så... Nu er der tæt pakket i aften. Hvor tit oplever I det? Hver aften. Og hver nat. Nu nævner du, at der skal være plads til alle. Hvem er det, der kommer på baren? Selvfølgelig de lokale Christianshavner, men også alle de studerende i stor stil, ikke? Tror du, det får nogen betydning, at I er kommet på den her liste? Ja, det kan godt være, at jeg får lidt mere travlt med nogle turister eller noget, ikke? Du skal arbejde videre, og vi skal videre herover. Han vil ikke kaldes for en stamgæst, men sammen har vi regnet ud, at han nok i hvert fald har været her 100 gange. Simon Kleinstrup, må jeg forstyrre dig et øjeblik? Ja. Over 100 gange cirka har du været her. Hvorfor er det, I ender her? Jamen, jeg arbejder ret tæt på, og jeg bor ret tæt på. Og, så det var derfor, jeg startede med at komme her. Men hvad kan stedet? Stedet, det er, altså, som man kan se, så er det utroligt charmerende, synes jeg. Det har en helt enorm karakter. Det er intimt uden rigtigt at være for stor. Og så kommer der meget blandet klientel. Så jeg synes, det har det, man måske vil kalde hele pakken. Og så må man ryge herinde. Hvad siger du til det? Jamen, altså, man tænker måske lidt over, hvad for noget tøj man tager på. Før i tiden, der har jeg røget en del, men det gør ikke så meget mere. Så nu begynder jeg at overveje, hvad for noget tøj jeg lige vil have røget til, og hvad for noget tøj jeg ikke vil have røget til. Men det gør jo også, at man sådan, i sociale sammenhæng, at der ikke er et halvt bord, der forsvinder lige pludselig. Og så kører det rimelig hæftigt med udluftningen. Så lige her til sidst, så vil jeg høre dig, der er en 14 millioner, der læser Newsweek om ugen, og nu er dit stamsted kommet på listen der. Er du nervøs for et stort indryk af dobbeltdækkerbusser og turister? Jamen, hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det 14 millioner amerikanere, mere eller mindre. Er det rigtigt? Jeg kunne ikke forestille mig, at de valgfarter til Eiffelbar på Christianshavn i København. Og hvis de endelig gør, så går det rimelig hurtigt under. Så det er nok ikke det store problem i det lange løb, eller hvad man. Fortsat god aften. Ja, en herlig stemning, hvor vi endda kunne filme gennem de røgtårer. Jeg har faktisk været på Eiffelbar, og der er meget røg. Ja. Sune Bang, du er direktør for et kommunikationsbureau, der passende nok hedder København. Ja. Og vi skal lige have opklaret, hvad det er for noget med København, hvorfor det er blevet sådan et hit for tiden internationalt. Men allerførst lad os starte med Eiffelbar, hvor vi lige kom fra, som er med på top 10 over fede steder i den fede by, hvis man skal tro det amerikanske magasin der. Var det uventet for dig, at sådan et lille tilrøget værtshus havner på listen? Ja, det synes jeg. Altså, jeg synes, det er en alternativ liste, der er virkelig blevet lavet. Det er også fordi, vi har jo altså ikke en skyskraber på 412 meter eller et kæmpe operahus eller noget. Vi har jo ikke det store, vi har jo det små ting, som virkelig giver den her intime stemning, som vi også ser med Eiffel.
Og så har vi også noget andet. Vi har noget, der måske er anderledes end det normale, og det normale er jo i dag, at man ikke kan ryge. Når du kan gå ind på sådan nogle steder her og ryge, så skaber det en anden stemning. Det bliver jo næsten sådan et, om ikke museum, så en helt speciel stemning, vi går ind i. Og det gør altså, at det er en spændende historie for Newsweek at fortælle. Ja, der kommer sådan en overraskelse. Det havde man ikke egnet med at finde. Nu er det ikke første gang, at København havner i et af de store internationale medier og bliver omtalt som et af de hippeste steder i hele verden. Men så prøv lige at... Så tænker man også, altså i København, der koger vi jo også bare med vand, ikke? Altså København er jo hjemme og væk bare vores hovedstad, som har ligget der altid. Hvad er forklaringen på, at København, efter din mening, København er blevet sådan et hit? Er det et modefænomen, der hurtigt går over, eller er der noget mere fast grund under? Der er selvfølgelig noget trend i det også, fordi det er sådan en snibbold, der begynder at rulle, at når forskellige store magasiner, men også og andre begynder at beskrive det her, så Wallpaper var også ude og lave et kæmpe feature på København. Delvis hjulpet med nogle rigtig dygtige folk inden hos Voco, der sørger for, at vi er med de rigtige steder. Så det er en væsentlig del af det. Så der er en snibbold, der ruller i øjeblikket. Men derudover, så tror jeg, vi har gjort to ting. Vi har på den ene side været med på nogle meget store begivenheder. Om det drejer sig om helt fra MTV for, jeg tror det er 10-15 år siden, til VM i cykling. Det giver noget fokus på vores lille land. Men samtidig holder vi fast i nogle meget små ting. Vi holder fast i lavt byggeri i København. Vi holder fast i Margariteturen, hvor du kan tage ud af København. Vi holder fast i nogle små steder, som de her ting. Og det er også det, som den her sætter fokus på. Det er jo de mindre ting. Altså, at der er en landsby i storbyen? Ja, det er verdens mindste storby, eller verdens største landsby, vi har. Og det er unikt i forhold til de andre. Og nu nævnte du selv lige listen. Der er jo 10 punkter. Vi har kun set Eiffelbar, så det er nok på tide, at vi lige ser hele listen. Hvad det er for nogle 10 steder, som Newsweek har udvalgt. Listen kommer her. Det er bageriet Lagkagehuset, Kunstmuseet Louisiana, Carlsberg, som jo ikke bare er et bryggeri, men også en ny bydel i København. Så er det fristaden Christiania. Så er der Davids Samling. Det er en kunstsamling. Kommer her. Der er Den Sorte Diamant. DR's koncertsal. Så er der god gamle Rundetårn. Restaurant Slotskælderen kommer her hos Gitte Kik. Og så som nævnt Eiffelbar. Nogle af de her steder, som virkelig er en overraskelse for dig. Altså, hvis du går ind med den præmis, at København ikke bliver valgt ud fra, at du kan stå op i 412 meters højde og kigge ned fra Sears Towers i Chicago, eller du kan se det dansk tegnede operahus eller Colosseum, altså de her store ting, så er det egentlig et alternativ til alle de store begivenheder, der er derude. Og det er der et kæmpe publikum, som faktisk gerne vil komme og besøge. Og derfor så er det jo i virkeligheden de små historier, de intime historier. Det er jo en helt tendens i øjeblikket med hensyn til, om vi kalder det mindfulness, eller wellness, eller pauser og ro, mindre størrelser, fordi det hele er blevet så stort og skinnende. Og der har vi altså virkelig noget at byde på. Plads til detaljen og til fordybelsen. Det æstetiske, det flotte. Vil du kunne pege på nogle steder, hvor du siger, at København kan blive endnu bedre til det der? Altså, jeg synes, vi skal passe på med at vi ikke løber efter alle de andre. Og det gælder både, når det taler om byggeri i København. Der kan vi i Ørestaden, der kan vi lave noget stort og prangende derude. Men inde i København skal vi i hvert fald holde fast i det der. Men en anden ting, vi også skal gøre, det er, at vi skal også passe på, at vi ikke løber efter erhvervspolitisk. At vi alle sammen skal tjene det samme, som de gør andre steder. Vi kan noget specielt. Vi er 5 millioner mennesker, og vi skal ikke gøre særlig meget for at tiltrække nok til, at vi kan have det godt. Så vi skal fortsat have vores specielle historie. Der var en, der sagde til mig engang, at Danmark er Danmark minus Christiania er Tyskland. Altså hvis vi fjerner kongeriget, som vi er en del af her, hvis vi fjerner kongehuset, vi fjerner Christiania, hvis vi fjerner Eiffel og muligheden for at ryge, så er vi ligesom Tyskland, og så bliver vi en delstat mere end vi bliver en stat. Tak skal du have, Skåne Bang, for den sang om vores hovedstad.